Frederik, hvad siger du til at være kommet til kvartfinalen i verdens største skoleturnering? Det er rigtig, rigtig fedt. Især når man har sådan et godt hold, både forsvar, angreb og det hele. Så det er rigtig fedt. Og du har jo selv en stor del af æren i dag. Ja, kan man sige. Jeg scorede hat-trick. Tre kasser lige efter hinanden. Ægte hat-trick. Og det er din allerførste kamp. Men der er flere kasser i dig. Selvfølgelig er det. Så i kvartfinalen, du stopper ikke med tre. Nej, endnu mere. Og hvad med en semifinal? Skal du spille den? Det håber jeg det. Og en mere? Jeg håber, det kan gå hele vejen.